Er der kommet andet så? Nej, der har ikke været nogen update. Det er fucking skuffende. De har fjernet det, uden der har været en update? Ja. Yeah. Jeg forstår ikke. Jeg synes, Fortnite er ved at skyde sig selv i foden. Ja, det er det virkelig. De skal vildt tage sammen. Fordi det, der gjorde, at man kunne blive ved med at spille det spil så længe, det var, at der kom hele tiden nyt. Prøv at fair nok, det ikke er hver uge mere, hvis de struggler med at finde nyt content. Men der går lang tid mellem. Hver anden uge eller sådan noget, eller en gang om måneden. Det er jo, altså, der har jo ikke været noget siden den nye sæson kom ud. Ja, der var den der ene store update der, hvor der kom lidt forskellige ting. Men det er så også med det med, forbindelse med julen, hvor der kom sådan på map, hvor der kom nogle items der. Altså, det kunne jo bare tilføje, altså, de har jo nogle gamle våben til at ligge. Ja, præcis. Tilføje et våben hver uge, og så bliver det, så tager nogen ud en gang imellem. Ja, præcis. Ja, men vi ikke lige, hvad det er, de har gang i. Og sådan så gameplayet, det... Ja, det ender lidt. Jeg tror, at... Og det har jeg sagt lige siden, at lige siden starten, da der kun var super få... våben. Jeg tror, at de prøver at, fordi at alle har jo sagt sådan, at vi kunne bedre lide, da, sådan, vi kunne bedre lide sæson 1, og sæson 1 var bare den bedste. Ja, yeah, true. Så jeg tror, at de har prøvet at sådan sige, fair nok, hvis I synes det, jamen så skal I da have lov til yeah. det. Det, jeg tror, have... jeg tror, at de tænker sådan, at fordi nu er det et nyt chapter, og så sæson 1, den skal minde, det skal minde lidt om sæson 1. Det tænker jeg, men... Og så stille og roligt bygge det op igen på en eller anden måde. Men det er noget fis. Ja, det synes jeg også lidt, det. Wow. Jeg har da noget helt andet tøj på, end jeg havde før. Efter en flot trøje, det her, hva'? Den kan jeg så godt lide. Det er dejligt at være leve på fanden lige nu. Jeg skal lige hurtigt sige, fordi det tror jeg glemt. Jeg forestiller mig, det har jeg nok ikke glemt. Men jeg har fået nogle gaver, og dem vil jeg lige hurtigt sige tak for. Jeg har fået de her to skins her af Sejleren, som har valgt at købe noget til mig igen. Langt siden har gjort det, men han har givet mig rigtig mange skins i løbet af tiden. Jeg har lavet YouTube. Så tak til ham. Og så har jeg fået det her Rabos. Af ham. Så mange tak for det. Grunden til, at jeg lige vil optage sådan før alt andet det her, men det er fordi, de her udråbstegn, de irriterer mig. Så er jeg nødt til at lige skulle rekorde det hurtigt, sådan så er det gjort, og så skal jeg ikke se det der udråbstegn oppe ved loggeret igen. Ja, fordi det... Ja, det irriterer mig bare. Så mange tak. Lad os komme videre. Så grunden til sæson 1 var så fedt, eller... Det ved jeg ikke, om det var, men folk synes jo, det er fedt. Men grunden til det, det tror jeg var på grund af, at det var nyt, og folk ikke kunne finde ud af det. Ja, yeah, true. Kunne du sætte en rampe og en mur der, så var du jo en ninja, altså. Ja, jamen der var heller ikke det der turbobølge, jo. Der skulle man jo sidde og trykke hver eneste gang. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, det andet har gjort det noget nemmere. Men selv da turbobølge det kom, der var folk jo stadig ikke vanvittigt gode. Nej, det er rigtigt. Men det kan jo bare tage en stille og rolig behold. At man kan sige, der er ikke mange sådan updates, men der har været mange ting alligevel. Altså, man har fået en masse ting gratis, sådan ting i forhold til, hvad man plejer. Skins har de jo aldrig givet gratis, for eksempel. Nej. Kommer jo noget event, men det er nok. Der mangler lidt det der ugenlige update, eller hvad anden uge, sådan det ikke bare en gang i måneden. Ja. Ja, for sådan nogen som mig, som egentlig er lidt ligeglad med sådan cosmetics og sådan noget. Ja. Så er jeg sgu ligeglad med, om de smider et gratis skin ud, eller... Ja, yeah, true. Også fordi, hvis de giver et gratis skin, så er det jo ikke fedt skin. Nej, det er rigtigt. Altså, det er jo fedt, hvis der er selvfølgelig et fedt skin, som ser godt ud, men det er jo fedt, hvis det er sådan et mere rare skin, man har. Ja, det er rigtigt. Skins sjove. Ja, yeah, true. Er det ikke alle, der løber rundt med dem? Et! Sneen er der lige stille smeltet. Det er rigtigt. Der sker noget, kønne! Ja. Vent, der er også meget vand. Lige ned til venstre for os. Ned til venstre for bussen. Næsten lige under os. Mener du? Jeg ikke set, der er sådan nogle vandpøl. Nå, jeg tror, det er en bug, er det ikke? Hvor hopper vi ind? Jeg har hoppet. Jeg kommer til at hoppe. Jo, det er en bug. Det er en bug. Ja. Der er nogen, der lander i det hus, der er noget. Jeg ved ikke, om der er nogen, der lander her. Det er godt, der. Jeg lander på den her shotgun her. Okay. Men kan jeg vide, om de så har fjernet de der... Granatlunch? Ja, det håber jeg lidt, de har. Men der er stadig de her isklumper, kunne jeg sige. Ja, nemlig. Og der er vel også fryser stadigvæk. Er du med mig? Der er ikke noget skjold. Åh, shit. Mig. Er han død? Nice. Hej. Hej. Vældig nice. Nå, du åbner nogle fryser, siger du. Var der nogen granatlauncher til dem? Nej, der kom kun en sløbfisk ud. Der kom ikke andet heller. Der plejede at komme to ting ud, ikke? Jo, det synes jeg.
Hvad var det, der kom ud, når der var en sløbfisk i? Som regel en snemænd, eller snemænd kom ud af næsten alle sammen. Ja, der var ikke... Ja, den her, der kom også kun small fries ud af. Ja, okay. Ja, den her kom kun en sløbfisk ud af. Okay, så de har fjernet en masse. Og gaverne er vel også væk, så man ikke har nogen på våben mere. Nej, true. Men de der isklumper var der jo stadig rundt omkring. Nå, men nu må vi jo se, om der er... Havde vi ikke fundet en... vi burde have fundet en blå kiste på nuværende tidspunkt, hvis der var så mange af dem. Ja, ifølge Saki, jo, så burde vi have fundet rigtig mange nu. Ej, det er ikke samme rate, det er det altså ikke. Der er ikke noget i den isblok. Er der noget i den isblok? Der er heller ikke noget i den. Jeg tror ikke, der er noget i isblokken. Der er et drop tæt på det. Men der er stadig de her snemænd her, der står. Jeg navigerer også. Så det du siger er, at du er død? Ja, højst sandsynligt. I reloader RPG nu, Fie. Prøv, måske spise mig. Bare lige fordi forhåbentlig tænker, der kommer... Han har sgu... Min kjøkker skal gøre ingenting. Han har 1 HP mere. Nej! Han er så low! Jeg har bare ikke nogen SMG, så jeg gjorde på en harpoon. Fucking hell. Smag er meget kvivløs. Han skaldede jeg med. Han plejer at gen. Der lader bare. Han... Nice, okay. Easy kill til mig! Og ham der, han er død. Jeg fik killet for ham der. Gjorde du? Ja, fordi han sprang sig selv i luften. Lol. Lol. Og det var også dejligt lige lade mig få killet på ham der. Jeg havde skadet noget. Jamen det tænkte jeg, det var godt for moralen. Ja, nemlig. Det kan man ikke. Jeg har været på huset for 100... Men der er en der spækker mig, 2 sekunder. Det er vigtigt. Kom og sådan en. Jesus. Oh no, don't do it. Du er fucked. Åh, jeg bliver sgu i ryggen nu. Nu bliver vi ved fødepartiet. Det er for måske fortjent nok. Åh, fuck. Der er en trap. Jeg troede, han trapped du minis, jeg havde igen. Far helvede. Jeg er 0 på blå kister indtil videre. Mig 3. Det er faktisk mærkeligt, når vi kun er 2. Sig. Ja? Hvor meget 3 har du? Jeg har 400. Jeg har 700. Surprise. Det er seriøst. Det altså det skader jo ikke noget lige at gå rundt og smadre alle de der ting ind i husene, der var sådan, mens man alligevel går rundt. Nej, der kan man ikke have med i IKEA. Nej. Da mat. Går og smadre alt. Jeg så en lastbil, der lignede sådan en slurp truck, altså sådan, den var bare lavet på samme måde, ikke? Ja. Det første jeg tænkte på, det var bare slurp truck. Altså det var virkelig. Mm. Og det samme, der er på, når man kører fra Tostrup til Albertslund i S-tog. Så kører man også forbi sådan en fabrik, hvor der er sygt mange, altså der er sådan virkelig mange paller udenfor. Nå. Der tænker jeg også, der er mads, hver gang jeg skal se det. Kan vi lige stoppe toget, jeg skal lige ud af farme. 27, og han APG'er. 2 HP. Jeg ikke ser noget med, jeg vil starte med hans mate, og så APG'er han bare ud igennem vinduet. Han må have ramt sig selv også, money. Nej, det har han ikke engang gjort. Nej. Turbo! Det er sådan her, man skal kunne slå. Det er lysværende om igen, mand. Ja, det er, så er der god farm på, hold. Hvad med dem her? Se, de også... der er jo ikke sne der. Nej, det er rigtigt. Men der er stadig nok, at det er så snemmer rundt omkring, for så kan man lige få sådan en lille boost. Ja, ja. Altså, vores plan, det lykkes ikke rigtigt. Nej! Men dem, der er landet, de må være nøds. Altså... Jeg har kun fundet small fries i de der. Dårlig. Og en flopper. Det er også lort, jo. Ja. Det er... Jeg har 18 small fries. En flopper og 3 minis. Jeg har ikke noget våben. tag min minis og drikker dem. Men du kan nok nå det over, inden han får... Ej, han får nok drukket ind. Ej, halløj. Here we go. Mataya? Og se mit loadout nu, har du set det? Jeg kunne godt have brugt en af de small fries der. Ja, oj, yum. Du må lige komme over hen nu. Ikke noget med at hoppe ned og dø for alle dem sådan en gang, vel? I will never do it. Okay. Ikke før der kommer infantry til Vesp. Oh, jeg skulle efter. Wait, hvad? Jo. Hvorfra? Nogle maniacs, der er landet i. Oh, jeg blev sniped efter. Det gjorde du. Hvor fanden er de henne? Okay, jeg kan ikke ramme ham der. Han er hvid. Jeg kan ikke komme væk herfra. Han er ud. Han er ramt 50 ud cirka. Jamen han er over mig. Så det er lidt noget lort det her.
Jeg ved ikke, hvor han er. Han er one shot. Du har ham nu, Fie. Jeg ved ikke, hvor han er. Han er ved G. Han er over... Yes. Okay, jeg fik ham med fall damage. Det er simpelthen anden gang, det er sket, at jeg har fået en venner. Han nakker selv, men er ved G. Oh shit! Han... Jeg flog ind i hans mate, jeg havde ikke flammet. Jeg så ikke, han kom på zipline. Jeg hoppede bare op på zipline. Ej, det er jeg ikke havde. Det er rigtig ikke havde. Er der noget... Og bandis et eller andet sted. Madpladsen? Healing for days! En madpladsen? Er der en båd her sted? Og så mener jeg, at to mænd, der pusher dig. Ham der den ene, hans teammate. Jeg havde pushet der først, han havde ikke noget skjold, men hans teammate havde 6 minis og 3 big shields. Jamen det, jeg ved ikke, fordi jeg har gang i. Nu har du været ude i zonen længere, og du kan lige så godt køre den der vej uden. Ja. Oh shit. He needs a boat. Oh fucking elder folk. Yeah. Af båden. A boat. Fucking el. Off boat, det mission. Og den der båd der, den holder bare ikke op med at køre. Der nej. Det gør den lidt. Den larmer ikke lige så meget, når der ikke er nogen i den. Han came to set respawn. Hvis han vidste min historie. Han havde aldrig nogensinde pushet sig. Nej, det havde han nemlig. Han havde aldrig nogensinde truffet en mand med den formåen. Goodbye! My lover. Sæt dig på mig. Eller bandis måske. Ja. Nu er det for 5. Der er masser af... Der er bålhed. Ja, det er også det, jeg lige går efter. Men den er snart inde. Bare lige... Nej, hvad? What? What? Ej, det er skuffet. Det er skuffet, det der. Nej, den registrerer ikke, hvor vi får bålet. What? Hvad er det med ham der? Nå, det er nogle andre, jeg spækker. Jeg tænkte, det var dem der. Nå, ja, okay. Jamen, de kom jo derudefra. Ja, der kommer... Jeg ved ikke helt, hvordan der var ledes. Det må jeg indrømme. Ej, det er svært at det der bål, det ikke lige virkede der. Jeg tror, den måde at tjekke for de 2 HP, inden jeg fik de 2 HP på bålet. Jeg skulle have prøvet med dags, men jeg tænkte, det kunne jeg sagtens nå det der. Det kunne jeg ikke. Skamet er et bål. Ja, det synes jeg faktisk. Det er skam. Ja, bedste titel. Jeg har nok heller ikke overlevet alligevel, men altså... Jo, det havde... Nu når du spillede skamet dig, så skal du have pengene tilbage. Det er faktisk... Det er rigtigt. Du havde også fået mig op og alt muligt. Det er rigtigt. Om der er jo kommet... Hvor kommer den der opdatering, så kommer den så med en uge, eller hvad? Ja, det... Jeg ved det sgu ikke. Jeg går og venter, og går og venter, og går og venter. Og det er irriterende, Det er meget irriterende. Ja, det er det altså. Ja, men hvad hedder de... Lysværende, de er væk. Det er da dejligt. Og grenade launcher er væk. Det er også dejligt. Så gaverne er væk. Det er sådan lidt. Ja, det var egentlig fint nok. Snemænden er også til dels væk. De står stadig sådan rundt omkring, men man kan ikke få det som et item mere. Mm. Og de har fjernet en masse ting, men de har ikke tilføjet noget nyt. Så. Ja, ja, det er sådan lidt. Jeg ved ikke, hvad de har gang i. Det er lidt ærgerligt. Det er i gang med, ikke? Jeg forudsiger lige nu. De fjerner ting lige så stille, indtil der er ingenting på mappet igen. Ja. Men så det... løber alle bare rundt med en grå pistol, og det er det eneste, der er i spillet. Og så fjerner de også den, og så fjerner de pickaxen, og så løber folk bare rundt. Nå, og kigger. Ja. Og bellfighter uden at skade hinanden. Jeg håber på, at en dør fall damage, og... Ja, men hvis man bare bliver nede på jorden, så kan man ikke dø, så det er sådan lidt... Det er rigtigt. Ja, ja. Spændende. Fik du våben? Jeg har fået 3 shotguns. Det er også et par stykker, vil jeg sige. 4 shotguns. 5 shotguns. Okay, jeg skal jo vende de shotguns. Og det er alle sammen tags. 3 grønne og 2 grå. Jeg får noget andet igen. Nej, en blå shotgun. Okay. Kæmpe fejl i det hus, der var imellem os. Kom her. Jeg kommer sådan til dig nu. Okay. Fint nok. Han er nede, tror jeg. Ja, han er nede under. Tror jeg. Nej, hvad? Jo, han sidder inde i hjørnet der. Han død. Der kommer en mere ovenpå. Bare kom ni. Du må gerne. Kom ni. Han vil gerne, tror jeg. Nej, det vil han ikke.
Han går lidt rundt om her. Kom ni. Gider han ikke. Oh, fuck, jeg får ikke. Der er mange ting. Det var nu tæt på. Og så også du begyndt at bygge, du byggede et floor og det hele, det er skidegodt, Isko. Ja, det er helt vildt. Det er mere end du plejer. Ja. Jeg blev ved med at falde ned i kælderen, så tænkte jeg, så var jeg lige bygget. Jeg kunne godt se det. Strugglede lidt. Og han har en ven, der går der. Skal vi skyde herfra ham der? Ja, nok hans mate. Han ind i huset, så gik jeg farmet. Han blandt andet bygget sig ind der. Ja, han bruger nok bare gå ind og race. Døde her? Ej, det var jeg. Ham her. Nej, hvor er han der? Okay. Vel nice. Skulle tage begge shieldet. Hvor du lige skal... Nej, okay. Nej. Okay. Det vil da være med at bygge sig. Søser det der. Ja, det er ikke fordi det spiller ud på, at man skal bygge, kan man sige. Nej, det gælder om at skyde de andre, ikke? Det er rigtig nok. Messi! Nej. Okay, der er Jørgens Bank. Det er til mig, det er Jørgens Bank til mig, ja. Kan jeg lægge den her, det tror jeg ikke, jeg kan. Kan jeg få flistil til den? Nej, det er fint nok, du skyder bare. Sådan, okay. Du. Nej, okay, det var måske ikke gennemtænkt, det der. Nej. Nej, jeg kan ikke bygge der. Nej. Okay, det var måske et dårligt Jørgens Bank. Okay, jeg tror ikke Jørgens Bank fungerer, når man kun er en på hvert hold. Jo. Ja, det fungerer rigtig godt for dig, faktisk. Hvordan rammer det der, ikke? Han er... Ah, okay. Han skjolder væk i hvert fald. Okay. Er nok. Ja, den ene hopper op mod dig. Bøster vi lige. Den hopper op mod dig. Jeg kan heal. Jeg tror ikke, han kan lide meget mere. Det tror jeg da ikke. Hvor er det den største fan i hvert fald? I det? Nej, tror jeg ikke. Der er på, at lave en helt dyr. Det er stærkt, at ingen opgør det her. Nej, ham der ser det slet ikke. Nej, han ser det slet ikke. Han har slet ikke set det. Han har slet ikke set det. Han har slet ikke set. Nej, det har han ikke. Det har han i hvert fald ikke set det der. Han har slet ikke set det. Nej, det har han ikke. What? Altså, ikke. Ej, jeg skulle da, han ser det her. Jeg tror... Jeg ved ikke, hvad jeg troede. Jeg troede, han kom direkte for dig. Jeg troede jeg også. What? Jamen, det er jo faktisk fint, det her. Det er... Jeg skider... Okay, jeg skal selvfølgelig rykke mig lidt, men... Jamen... Og ligesom der. Ramte en. De har taget hinanden ud. Jamen, jeg ramte en. Han tog 79 forhold, da man kom ned. Ja, du så Steve Rocket, der havde. Jeg er bare træls. Jeg har andet en. Yeah. Jeg er flere næs, okay. Jeg er faktisk pænt træls lige nu, tror jeg. Rigtig kan lide mig. Og de her sniper og de andre to der. De fik ham. Det er bare med to. Det er perfekt. Og de står der også. Og de lige på der. Ja, jeg kan godt bruge nogle Rockets der. Ej, okay. Åh, okay. Og nu skal vi de pro plays frem, for at vi ikke bliver to år. Ja, jeg tror bare, de kommer ned til at spise mig lige med. Det havde jeg gjort. Ja, de er allerede i gang. Fuck. Fuck. Du er ikke her, der? Ja, to. Det går lige til han. Der kunne bygge om der, ham den anden løb ned på jorden. Ja. Vi gør sådan.
Han har ikke så meget liv tilbage, ham der dreng. Åh, fuck. Hvad? Ja, ja. Der var lige ved at RPG mig selv. Det har været dumt. Jeg skulle lige se trykke, det var i RPG-slottet. Det er jo galt. Maniac. Okay. Han kan ikke nå proppet noget af det her. Han er lidt irriterende. Nå, lige præcis ikke. Så han kan ikke lide det. Nej, det er masser af mats, kan man sige. Jeg har ikke klappet op i selvfølgelig, der var det. Oppe ind? Nej, det er lige på kanten. Der er 0 fjol nu. Det er han. Han har man ikke, han er ekstra i det. Meget liv har du, mate. Han havde ikke meget HP. Havde han raketter? Jeg kan ikke se, mange. Han havde 2 raketter. Dem kunne faktisk godt have brugt. Så kunne jeg være endnu mere til Anne. Is could do at the winning factor. Det går, du ikke med. Men det gik rigtig, rigtig dårligt med Nufi. Okay. Så du er faktisk the winning factor alligevel. Det er perfekt. Ja, det er skide godt.